Nyhed. En universel støvsugerpose, som passer til alle støvsugere. Så enkelt er det. Holderen skal du kun købe én gang. Dusty-støvsugerposerne passer nu altid til din støvsuger. Den rigtige holder finder du i købeguiden eller på dusty.dk. Sæt ringen i posen ind gennem holderens hul og tryk den plan med holderens forsænkning. Posen er nu klar til din støvsuger. Når posen er fuld, lukker du hullet med etiketten. Fjern posen og erstat med ny pose i holderen.